Hej, jeg hedder Marie Eli Eik. Jeg vil gerne vise dig en klartale, mulighed for at mærke den energi, som er i klartalen, og høre nogle af de budskaber og guidninger, der kan komme. Det allervigtigste er energien bag ved klartalen, fordi det er den energi, som er i det, nogen kalder for kvantefeltet. Det er det bagvedliggende energipotentiale, der er i verden. Jeg lukker øjnene, og når jeg åbner dem igen efter lidt tid, så vil det være klartale-energien, energipotentialet, som taler igennem mig. Der sker rigtig mange store forandringer på jorden i de her år. De her forandringer kommer ikke til at gå stille af sig. Det har du sandsynligvis allerede lagt mærke til. Det, som er den store forskel, det er, at lige nu er der en enorm kraft, en enorm indstrømning af kærlighedsenergi, der kommer ind på jorden. Den her kærlighedsenergi er den skabende kraft i universet. Den strømmer ind lige nu, og derfor sker der utrolig mange opbrud i hele verden på rigtig mange planer. Nogle af dem har du kunne mærke inde i dig selv. Nogle af dem har du kunne se i din nære omgangskreds, i dit lokale liv og måske i dit land. Det vigtigste, du kan gøre lige nu, det er at forbinde dig med den kærlighedskraft, der bor herinde. Der er kun et sted, dit potentiale kommer fra, og det er inden fra dig selv. Hvis du skal folde dig ud og blive det åndelige væsen, som du er skabt til at være, her på jorden, i din fysiske krop, som menneske, så er det tid til at tage ansvar for dit potentiale. Det er kun dig, der kan gøre det, men du er ikke alene om det. Der er en hel verden befolket med mennesker, som alle har et potentiale, og det er tid til, at det folder sig ud. Det er tid til, at I som menneskehed folder jer ud, så jorden kan bevæge sig ind i den energistrømning, den er skabt til at være. Jorden er skabt til at være et sted for skabende frihed. Det er derfor, I er her, for at kunne skabe frit. Og det er derfor, at jeres åndelige potentiale skal folde sig ud nu. Fordi det er i kraft af jeres åndelige kraft, at I bliver i stand til at skabe frit. Jeg vil bede dig om at lukke dine øjne lige nu. Mærk din krop. Begynd med at mærke dine fødder. Mærk, hvordan dine fødder hviler der, hvor de hviler. Mærk jorden neden under dig. Det er den jord, du bor på. Og det er dens energifelt, du er en del af. Du oplever måske dig selv som værende dig selv, men det er kun en umiddelbar oplevelse. Du er en del af hele jordens energifelt. Og derfor er alt det, der sker på jorden lige nu, noget, der også sker inde i dig, for du er en del af helheden. Der er ikke nogen adskillelse mellem din energi og jordens energi. Og i din essens, der er du energi. Alt er energi. Mærk dine fødder. Mærk din forbindelse til jorden. Mærk den fysiske forbindelse til jorden med dine fødder. Og vid, at det kun er et lille symbol på den forbindelse, du har til jorden igennem din energi. Lige nu er jorden på vej ind i et enormt energiskifte. Og det er derfor, du oplever og ser omkring dig så mange forandringer, som kan opleves overvældende for rigtig mange mennesker. Måske også for dig. Der sker et energiskifte på jorden, som betyder, at jorden er i gang med at folde sit potentiale ud. Og når jorden folder sit potentiale ud, så folder menneskeheden også sit potentiale ud.
For der er ikke nogen adskillelse mellem jordens energi og menneskeheden. I er en enhed. Det er forskelligt, hvornår hver enkelt menneske vil opleve den udfoldelse af potentiale i sig. Men hvis du ønsker dette udfoldelse, hvis du ønsker at opleve det så smidigt som muligt, så er det lige nu, du skal stoppe op og tage ansvar for den skabende kærlighedskraft, der bor i dig. Kærlighedskraften er det stærkeste, der overhovedet findes. Det er den højeste skabende vibration, der er. Jeg taler ikke her om den kærlighedskraft, I mennesker kender, den menneskelige kærlighed. Jeg taler om en vibration, der er langt højere, fuldstændig ubegrænset, skabende kraft, som ligger som en grundessens i alt skabt, også i dig. Du kan forbinde dig med denne skabende kærlighedskraft ved at forbinde dig med dig selv, fordi det er inde i dig, at den bor. Den ligger som din grundessens. Derfor er det tid nu til at forbinde dig fuldt og helt med dig selv. Det betyder, at du skal forbinde dig med dit hjerte og med dit hjertes energi. Fordi det er der porten er til at åbne hele dit potentiale. Ikke kun åbne nogle af dine evner og nogle af dine kvaliteter. Hele dit potentiale. Du er skabt til at være et frit, åndeligt væsen i en menneskekrop. Det er det potentiale, der skal foldes ud nu. Det betyder, at der vil være mange sider af det menneskelige liv, som du vil beslutte at opgive. For det menneskelige sind kan det opleves som en voldsom proces. Men for sjælen er det det mest naturlige overhovedet. At komme ned i kroppen, at udtrykke sig gennem kroppen i den fysiske verden, er det sjælen brænder allermest for. For det er her, den kan manifestere sig, udtrykke sig og erfare. Og der er ikke noget, din sjæl hellere vil, end at erfare sig selv. Det er en gloværdig tid, menneskeheden går i møde. Det kan opleves overvældende. Men I er sammen om det. I er aldrig alene. Og inden i jer, der ligger den skabende kærlighedskraft. Det er min skabende vibration. Og jeg banker på indenfra. Jeg banker på jeres hjerter indefra. Alt I skal gøre, er at lukke op. Åbne jer. Tag imod. Lad mig strømme frit. Så vil jeg skabe igennem jer. Udfolde jer. Fordi det er mig, jeg ønsker at udfolde. Jeg er den skabende kærlighedskraft. Og jeg udfolder mig igennem jer. Fordi jeg elsker jer. Du er elsket. Du er højt, højt elsket. Glem aldrig, at i dig lever den skabende kærlighed. Glem det aldrig. Det er et frø i dig, sået, som aldrig nogensinde kan gå ud. Et frø, der spirer i mulden af dit menneskelige liv, klar til at springe ud, som den smukke blomst, du er. Glem det aldrig. Du er skabt til at udfolde dig helt, som det åndelige væsen, du er her på jorden, i din menneskelige krop. Du er skabt til at folde dig helt ud.